Yes. Jamen, hej så, jeg hedder Patrick, jeg er 23 år, arbejder ude på Råt og Godt, og har arbejdet herude i en 6-7 måneder efterhånden, og nu er det tid til at komme videre. Jamen, jeg startede i forløb hos Råt og Godt, fordi at, jeg har brug for at skulle komme i gang med at lave noget igen. Jeg har siddet derhjemme og ikke rigtig lavet noget de sidste halv til hele år, før det var, jeg startede ude på Råt og Godt. Så det var for, hovedsageligt for at komme i gang med at lave noget igen, og komme til at kunne tjene lidt penge på længere sigt. Forløbet herude har betydet, at jeg har fået en del mere erfaring inden for en masse forskellige metoder at lave træarbejde på. Jeg har fået lov til at prøve noget, som jeg ikke har prøvet før, for eksempel at lave sileben, og jeg har været i gang med at arbejde med et kæmpe bord, der ud af noget materiale, der hedder Douglasgran. Så der, på de punkter, der har jeg lært en del, og jeg har egentlig nyt at skulle arbejde med det. Det har været fantastisk, og det har været en god oplevelse at være herude. Jamen, resultatet herude, det er blevet til, at nu er jeg parat til at skal komme i praktik, og skal sådan set starte i praktik nu her den 5. Ude på noget, der hedder Manipine. Personligt vil jeg selv mene, at jeg har lært en god del. Personlighedsmæssigt har jeg også udviklet mig en del, fordi at da jeg startede herude, var jeg ikke særlig god til at snakke med andre mennesker. Det har jeg så også lært en del af, så jeg er blevet bedre socialt. Herude på Råt og Godt har vi arbejder vi hovedsageligt i genbrugsmaterialer. Vi har også nogle gange, hvor der kommer nogle nye produkter, men det er som regel altid genbrugsprodukter, og det har været en fed oplevelse at kunne skabe nyt liv i noget af det gamle. Jeg har fået en del hjælp frem og tilbage fra kontaktpersoner og fra socialrådgiver for at finde ud af, hvad det var, jeg godt ville med mit liv, og hvad jeg godt ville sådan fremadrettet med uddannelse og sådan ting. Om det var uddannelse eller om det var flexjob. Til at starte med, der ville jeg godt have været i gang som bådbygger. Men det blev ikke rigtig til noget, så nu er jeg så i gang som møbelsnækker i stedet for. Min planer for fremtiden, det er lige nu er der praktik i Manipine. Det har jeg i et par måneder lige til at starte med. Og så satser jeg på, at jeg kan få et job derude, eller håber på i hvert fald. Og planerne efter det er så måske at få mig en uddannelse og komme lidt videre og få lidt mere erfaring inden for de forskellige ting. Og så vil jeg godt være selvstændig på et tidspunkt. Og have noget at gøre med lidt det samme, som vi har med at gøre herude. Altså at genbrugsmaterialer, vi genopbygger på. At fokusere på, fordi det er bæredygtigt, og det er ret nice, hvad du kan komme til at lave ud af det.